Kid, var der tilbage? Tilbage igen? Ja, ja. Contisten Yes. YouTuber så tilbage. Tilbage igen. Fuck snakker du om? Hvad mener du? Det er nok det sidste, vi er. Fuck mener du? Vi uploader sådan daily-agtigt. I dag, fordi at der er kommet Reboot Chapter 2 lige dernede, som I lige kan se. Lige der, prøv lige at se der. Så skal vi prøve Chapter 2. Den der OG Challenge af Slurpee Slap Smarter, der hvor man kunne heal. Man kan vinde, imens man healer. Det der, det er hans rigtige navn, hvis I det han hedder ved mig. Hvis I er i tvivl. Sip, ved du hvorfor jeg laver den her video? Det er fordi jeg blev inspireret af Lighterman, som jeg så på YouTube. Han har givet mig rigtig stor inspiration, og han er en mega smuk mand. Sip! Cypher PK! Nej! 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 Oh my god! Nej! Jeg lige på et billede, vældig! Stå stille! Stille! Cypher! Jeg er en stor fan. Er du addet? Nej. Imens vi lige kommer ind på et nyt game, så liker og subscriber I lige hurtigt, det gør. Det er en aftale, I gør, for ellers laver I ikke flere fucking video, hvis I fucking gør det, I gør. Det er fucking noget, hvis I gør det. Okay, Sip, så har jeg Weeping Woods, så han kan få sig nogle coins, som vi så kan med i Slurp til Swarms. Så der skal vi hen. Er det gameplanen, så det er gameplay? Jo. Det er Cypher PK. Oh my god, den lille skar. Nej. Jo. Der er en lige her. Locked. Locked. Det betyder sgu da ikke, ja. Lille. Du har campfires forsøgs. Og jeg fik noget grønt ind på den nu. Nice. Jeg er med på det. Jeg tror bare, det skal være. Og hvorfor har jeg kun 13 HP? Oj. Ej! Sæt! Jeg siger ikke, at det er fall damage. Hvor sjovt! Nej, vores mate kommer her. Jeg har absolut må jeg få minigun-skud. Hvad skal du bruge den til? Du sprøjter mig til. Ja. Sip. Vi kan jo ikke trotse. Du er så lær i stikken. Den er vi. Jeg siger lige noget sjovt, okay? Alle sammen! Så du er nødt til at grine. Altså bare sådan, jeg tror på det, gør. Jeg klipper det ud, bare hul. Alle sammen! Numse. Sexy. Sip! Vi fucked! Nej! Nu se de dør! Hvis de dør, så er vi fucking dør. No chance, de dør, bro. Vi får en anden plads, lort! Quitty! Nej!
Okay, Sip. Nu må vi prøve igen. Messi! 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 Oh my god! Oh my god! Okay. Ej! Oh yeah! Stop! Fuld pump. Jeg fik en medkit. Vi har 2 shot cannons. 5 bandager, 2 medkits og en shot cannon. Sip. Ja. Jeg fik lige nu en shotcannon. Nok gjort. Kom nu lidt! Nok gjort. Jeg kan kun holde en! Jeg skal kun holde en! Umuligt. Lidt! Det skal væk. Så du ikke, jeg skal... Og det er mega irriterende, hvis jeg lægger. Du gør det! Det er Messi, det er Messi. Knocked! Han er knocked. Gode Messi. Bandage! Hvorfor skal han være så klam? Jeg er næsten intet healing. Hvad har du af coins? Hvad har du af coins? 125. Det er stadig ikke. Eller jo, det giver mig faktisk et ekstra medkit. Det kan godt se. Jo, min City holder faktisk upgrade i Rise of Kingdoms. Nej, det spiller ikke det spil. Selvfølgelig gør det. Sæt styrer med din bazooka. What the fuck? Fuck, de skal langt. De skal helt derfra til der. Det tror vi på. Kom, vi går til vendingmaskinen nu. Kom. Kom her. Gå lige, stop! For helvede, din psykopat! Nå, fuck. Du dø! Nej! Jeg troede, vi ville vinde. Lort! Jeg har ikke min minigun på mig. Ej, jeg vil hellere have. På hvad med coinsene? Det er løgn. Ej, vores teammate har fået dem. Vi skyder ned, Sepp. Vi skyder ned. Devil Malik. En lille nu. Okay, kom nu lidt. Kom her. Okay, du vil ikke spare det. Gå væk fra den, gå væk. For helvede. For helvede. Så jeg dør. Så det kan jeg ikke,
Det er godt, det er godt. Kom nu selv. Please, den sol er så lille. Den fylder knap nok en stor sten. Seriøst, sand. Gamle sol. Jeg lægger virkelig meget. Jeg tror ikke, du forstår det. Hvor det bare, så skulle jeg igen. Jamen op! Så kom nu! Ja, vi gjorde det sammen! Så vi ejer jer! Kom nu! Så vi ejer det! Hvad sker der? Kom nu! Kom nu lidt. Kom nu!